alle sammen, og i dag skal vi smage et nyt stik slik, som er sådan en croissant-agtigt. Og der er min mor med. Ja, mor. Tak. Finder jeg lige min. Som I kan se, så er den sådan lidt, Det er sådan en squishy. sådan lidt skum-agtig. Squeezy, skummy. 3, 2, 1, cheers. Cheers. Og chokoladen. Er chokoladen i? Smager bare helt normalt sådan, hvad I kender sådan, de her skummis her. Det smager bare lidt ligesom dem her. Men når man lige får en bid af det der Nutella-agtige, så er der sådan lidt Nutella indeni. Ej, hvor er jeg dårlig til at vise det Det er her. sådan lidt sjovt. Den kan i hvert fald godt anbefales. Det kan godt. Hvad vil Hvis du man give er den? til skum og sukker Og og chokolade, eller sådan noget nøde nougat. Nå, må være, du vil give den fra 1 til 10. En god 6'er. Det er den solide 7'er. Kan anbefales. Vi ses i næste video. God weekend. God weekend. Hej hej.